Kan du komme op af den der med dit ben? Nå. Og så kan du så selv. Liva, skulle du rutsche? Det klarede du sgu da rigtig godt. Ja, du er oppe på bakken. Pas nu på, at du ikke falder. Nej, op og stå, skat. Ikke kravle, skat. Liva, du skal ikke kravle. Du skal op og stå. Jamen, du skal op og stå resten af vejen. Hun kæmper sig sgu ret godt rundt. Jeg har også sagt til hende, hvis hun skulle i Tivoli, så skulle hun kunne gå selv lidt. Kommer her ofte? Ja, min far har købt årskort til os de sidste par år. Okay. Og så købte han wildcard til hende i år. Nu hvor hun er gammel nok til at prøve alting. Og nu stikker hun sgu af. Prøv at forsøge det sammen. Måske skulle jeg have taget blive væk armbånd med alligevel. Blive væk armbånd? Ja, sådan en armbånd med telefonnummer på. Til forældrene altså. Ikke til hende selv.